Hej og velkommen til Sabo Awards hedder det. Jeg kom ved et uheld til at springe journalisten over. Jeg kom ved et uheld til at slette klippet med dem. Det var ikke min vilje, undskyld. Men vi siger, at de vil nomineringerne. Det er MK, Quise, Mamaboy, X Niklas, Bimse, Politibetjent, Jokey, VL Kriste, Prins, Sympatien. Og Sympatien. Og vinderen er MK. Og videre endnu har vi moderatorerne. Og nomineringer er Smidsk, Timmy, Shadow, X Niklas, Delta, Mujashe. Han har ikke fortalt os, hvordan vi udtaler hans navn. Det vil han ikke. Men videre. Så er der Beeflover, V. Niklas er dum, V. Stronger, Nick Lashy og Friendship. Og vinderen er Smidsk med 53 stemmer. Og så har vi en eventansvarlige. Og nomineringerne er Mr. X, Zero Sugar, Kong Morten, Beeflover, Minimassens, Viviana, Nosa, Spot 123, Revelton 2. Og vinderen er Mr. X med hele 92 stemmer. Der var mange stemmer igen. Så har vi pixelartisterne. Nomineringerne er Tanja, Samrita, Lil G, DOS og TZZE-PIE. Jeg tror, man skal sige TZPI. Ja. Og Firat. Og vinderen er Samrita. Tihi. Og så er der til kreative medier. Og her er ret så mange nomineringer, siden at det indgår selve filmproducer og fotoansvarlige. Så nomineringerne er LP22, Alkaman, Smellekat, Fire, Mathias, Naruto 1234, Is, Zero Sugar, Sidborn LOL, Coco Squash, Robin og sidst men ikke mindst Eva Incese. Jeg tror personen vil have os til at udtale det Evanescence. Og vinderen er følgende Robin. Ja. Og så har vi møbeleksperterne. Og nomineringerne er Sebastian K. Sebastian K. Kingshine, Odenseboy.dk, Chris og iCopy. Og vinderen er iCopy. Og så har vi også lige Sabos driftschefer. De nomineringer er Robin, Lil G, Superboy, Spooky Z, Mr. King, ja. Fufa. Og jeg vidste ikke andre. Nej, det er det ikke. Men vinderen der blev Robin. Igen. Men ja. Og så har vi årets bruger. Faktisk var det Robin, der skulle vinde, men han har vundet for mange gange, så han skal ikke vinde. Men vi har 3 andre, der fik samme antal stemmer, så de deler førstepladsen. Det er Kilroy, Samrita og Anna. Så ja, tillykke til jer alle sammen. Jeg synes lige, at vi alle sammen skal klappe for dem. Så ja, tillykke til alle sammen.